Så er folketingsvalget skudt i gang. Velkommen til den første tv-debat fra KNR. Velkommen til radiolytterne også. Debatten i dag vil handle mere om de sociale forhold. Grønlandske borgere, der lever under svære vilkår i Danmark og sundhedsvæsenet. Og før vi starter, så vil vi meddele, at sproget vil være det, du hører nu, og oversættelsen kan høres på KNR2. Og det er meddelelsen til den. Partirepræsentanterne står klar til valgkampen. Debatten starter nu. God debat. Flere og flere er flyttet til Danmark de seneste år. Her viser vi lige statistikken. Her kan det ses, at antallet er steget med næsten 2.000 indbyggere fra 2012 til 2021. Vi har i flere år ofte hørt om grønlændere i sociale problemer. Hjemløse at grønlændere får ikke forskelsbehandling, når de flytter til Danmark, men bliver behandlet som ligeværdige borgere. Hvis grønlændere med sociale problemer skal modtage bedre hjælp, så skal Grønland og Danmark samarbejde om et fælles initiativ, mener forsker i menneske- og samfundsadfærd, som er i gang med sit Ph.D. Mille Schermann. Vi skal løse det ved at kigge på årsagerne til problemerne frem for symptomerne. Der er flere forskellige tilgang til at kigge på problemerne. Og hjemløse og andre får hjælp fra forskellige instanser. Og grønlændere med sociale problemer skal have en fælles forvaltning. Det er derfor noget, vi skal rette op på, finde en løsning til. Og der kan være problemer med NemID og identitetsdokumentation. Og der bliver, hvis samarbejdet mellem Danmark og Grønland var bedre, så vil det være bedre. Hvorfor mener du, at de her problemer er gældende for folk med mellemindkomst? Og hvis du for eksempel er hjemløs, så er det svært at få offentlig hjælp. For eksempel skal du have et sygesikringsbevis, hvis du skal få modtage hjælp fra kommunen. Og hvis du skal have et sygesikringsbevis, så skal du have en adresse. Så alting hænger sammen. Og der er en tilgang, som er tilpasset de danske borgere. Så derfor kan folk blive låst i deres problemer og ikke kan modtage hjælp. Hvad mener I om, at der ikke er noget fælles tiltag for grønlandske sociale problemer? Jeg vil også gerne fortælle, at jeg har afholdt møde med Mille Schermann, antropolog, og om hvordan vi kan finde ud af, hvad der skal gøres for at lave nogle tiltag. En af de ting, der er blevet nævnt i nærværende valgkamp, er, at det er noget, som skal tages op i Inatsisartut, det grønlandske parlament. En af de vigtigste ting, som der bliver det understreget under samtalen med hende, at der er ingen, der ved, hvem grønlænder er. Men hvordan vil I så gøre fælles for at det til initiativ mellem Grønland og Danmark angående grønlændere, der bor i Danmark?
Som sagt, så er det vigtigt, og det er noget, som Emil Schirmer har skrevet om Ph.D., så er der ingen, der kender grønlænderne. De bliver betragtet som danskere på grund af statsborgerskab. Det er vigtigt at være meget overvågen overfor, at man klart kan se, hvem grønlænderne er, og det er også derfor, vi arbejder fra Siumuts side, at man skal være overvågen overfor, at der bliver arbejdet for en grønlænder som en minoritet, for at nå jeres mål deri, hvad vi så gør. Vi er i gang med initiativer, det er derfor, vi træder frem igen, for at effektuere og færdiggøre vores initiativer, for eksempel ved at samarbejde med forskere og holde møder, og for at søge om løsninger, og for at meddele det, vi arbejder med til Inatsisartut, det grønlandske parlament. Syllam Orasanger. Danmark gadarat besøgende og ret engelskluartu på rudini aqanamarlunnik procentit rudini aqanamarluk missaannik ajornartorsiuteqarput til hjemløse grønlændere i Danmark. Og hjemløse grønlændere, de fylder 7% af alle hjemløse i Danmark, og derfor har jeg fået det igennem i socialforhandlingerne. Så man fra dansk side også nødt til at have specifikt fokus på det her. Men jeg er også nødt til at sige, Ingerlatiqqinnikuakka kisinnam eqqaasariaqarpara imma tassa sudaqatiginnerusariaqarpugut imma amma maani nunatsinni sullinneqarnersukkanerusariaqartoq kisianni una eqqaaneqarpoq Danmarkimi ikiorneqarsinnaajunnaaqtarnerat soorlu sumiussuser soorlu nuussimasut ikiorserneqartartut аллат эққарсаатигалуги таамаангиннами сиуллермик питсангортоқарсиннаавоқ аама таассумасаниатигу илиммагаара калааллинунаат танмаккиллу сулеқатигиин нерусиннаанерат аюнгиннерусиннаасоқ кисианни аама уна исигинниартариақарпарпут нам иидисоорлу эққарсаатингалугумма маани ajornartorsiuteqarnera эққарсаатингалугу нууттоқартарпор таамааммат инатсисартут сулеқатингалугит folketingi аққутингалугу сулиақар ангусақарлтиннаапугут de her hvad mener du om at der ikke er startet nogle tiltag? Jeg bliver nødt til at nævne, at grønlændere i Danmark har mulighed for at have en identitet om, hvor de kommer fra. Og det er noget, vi fra Naleraq vil arbejde for, når vi kommer ind i Folketinget. Hvordan vil I køre jeres informationskampagner over for de 173 medlemmer? Det første, jeg har fundet ud af, det er, at der er en lov i Folketinget om, at grønlænderne har ret til at have en identitet, og det er retten til identitet gør, at Folketinget skal når der er, altså der er også ret til at få en tolk. Så I vil arbejde for, at der søges grønlændere, som kan være med. Men til Emanuel for eksempel, som er en frivillig organisation, som arbejder i Danmark for at hjælpe grønlænderne. Finansiering af disse er noget, vi vil arbejde for i vi Folketing og Demokraterne. Hvad mener I om hjælp til de sociale, dem, der har sociale problemer? Men problematikken viser, at vi har et stort tværfagligt område, som giver os store opgaver. Og det er jo blevet bundet, at det, at man holder til et parti, gør,
at samarbejdet kan være meget håbløst. Derfor vil vi, vi demokrater, når vi kommer ind i Folketinget, at vi laver en gruppe, hvor Inatsisartut og folketingsmedlemmerne, de laver en aftale, så kan samarbejde. Det er så der skal arbejdes mere for, der skal banes vej for, at der er et større samarbejde mellem Inatsisartut og det danske folketing. Er der ikke langt til borgerne? For at afklare det, så skal der også være et mere effektivt samarbejde mellem kommunerne. Hvis der for eksempel er nogen, der flytter til Danmark, så skal kommunerne være ansvarlige for. Men så er der jo også nogle lovmæssige barrierer inden for CPR. Der er nogle oplysninger, som er af vigtig karakter, som ikke kan gives mellem landene. Unge isumaqarpunga аққусинерми ангалаартартуник пилерситсисоқарсиннаасор таава аама 38% такутиннеқарпо накуусерфигинеқартарнеқ писартоқ таа аама алла оқа калааллисоқаллунатуллу ингерласиннаасумик сааффигинниффиусиннаасумик пеқарниссаа пингаартиссуарпут уку folketingimингаанниит акуеринеқартуссааппу таавақаноқ иллит folketingimi илаасортаанут акуери амерла неруссутеқартуми акуеринеқарниссаа қанора ангуниассавиук уанга инатисартуни folketingi аттавеқатигисарникуара наапиттарникуара таамааммат наалагааффеқатигиит илуани сулия таакку сунгиусимараарлу лугит Danmarkki калаалли нунааллу акорнанни сулиассақарфиппассуит эққарторнеқарнерусариақарпут имаангит аама иннутаасуллу илангуннеқарнерусариақарлутик калааллинунааннингаанниит партиини амерланерусунингаанниит ааллартитақартоқартариақарпо таава аама qannormita piviusunngortinneqarsinnaappat tassa isumaqatigissусиорниккут наалаккерсуусун нуллу инатисартунуллу folketingimullu оқарлуни имаалиорусуппугут ааюнасиуннэрсуут таава statsministerin наалаккерсусиллуссуилиттаасуи тааккуа наапиттарерпут уанга исумақарпунга иммиккут аватааннерсумик яаллартитақартариақартоқ таава уанга исумақарпунга тасса угу таамат тассаниту Så vender vi lige mod Atassut, hvad vi gør i Atassut for at arbejde for dem, der har sociale problemer i Danmark. Først så vil jeg sige, at det at flytte til Danmark er noget, som vi skal prøve på at forhindre. Dem, der er dårligt stillet, og som vi var meget inde på sundhedsvæsenet i Grønland. Ting, der skal forbedres. Altså årsager til, at man flytter. Dårligere og forfaldne lejligheder, som bliver dyrere og dyrere. Når du kommer ind i Folketinget,
Altså de grønlændere, som bliver tabt inden for systemet, hvordan skal der, hvad skal der gøres for at få hvordan vil du nå at få et mere effektivt samarbejde mellem Grønland og Danmark? Der er kun én vej, og det er, at dem, der arbejder med politik i Grønland og Danmark, er, at de skal have et større samarbejde, som for eksempel nu. Nærværende valgperiode hører vi jo ikke mere om. Vi hører ikke engang om noget om, at dem, der er i samme parti, arbejder sammen. Så frem til de 177 folketingsspillere skal være med om Grønland. Hvad vil vi så gøre ved det? At det så skal, vi vil arbejde med at understrege, men vi skal også fra Grønlands side. Der blev så for eksempel nævnt, at der fra kommune til kommune, så kan man ikke aflevere papirer. Vi skal også vise os mere for den verden, som vi hører med. Jeg har lidt svært ved at høre dine spørgsmål. Har I forestillet jer, hvilket parti I vil tale mere med, og om hvordan I vil samarbejde sammen? Vi er et højre parti. Og så har vi så også tidligere haft samarbejder med Venstre tidligere. Og der er også nogen, som har sagt, at vi er et søsterparti. Så derfor er vi tættere på dem. Men vi vil arbejde med dem, som har mest lyst til at arbejde om grønlandske forhold. De hjemløse er 1514. Og den her med, at der skal styrkes en fælles initiativ eller styrkes samarbejde mellem Danmark og Grønland. Hvem har et klart målsætning til det? Og 25 millioner er blevet nævnt til fra ejer. Hvad er det, midlerne skal bruges til? Og jeg synes, det er vigtigt, at når vi nævner tal, så skal det være de rigtige tal, og de her midler er sikret. Og vi skal ikke bare, os grønlændere, vi skal ikke bare sidde som tilskuere. Og Siumut har sikret, at midlerne til Kofoed-skole skal tilfalde Kofoed-skolen i Grønland. Og jeg mener, i samarbejdet her, så hvis vi skal samarbejde, så skal vi også arbejde sammen med Naalakkersuisut. Og vi har fra Siumut arbejdet for, at man ikke skal tage nogle beslutninger over for borgerne. Og det er vigtigt, at vi skal huske vælgerne, og det er vigtigt. Vi har også samarbejdet med disse partier, mens de sad i koalitionen. Og de emner, vi drøfter lige nu, så det er de ting, som Inatsisartut også laver. Hvordan vil I sikre hjælp til de, som sidder i sociale problemer? Jeg mener ikke, at vi skal tage nogle beslutninger uden at inddrage relevante parter. Og hvis det gælder, hvorvidt det er hvilket parti, så skal vi kunne samarbejde. Og nogle gange har vi oplevet, at Folketingets beslutninger, når de kommer til Naalakkersuisut, så bliver de forkastet. Og derfor mener jeg, at det er vigtigt, at man ikke tager beslutninger ovenfra. Hvordan vil I realisere disse målsætninger? Det er meget vigtigt at få fastslået, hvilket formål midlerne skal bruges til, og hvordan de skal bruges. Og de grønlandske huse i Danmark
skal undersøges, om der bliver givet midler, og de midler bruges som formålet. Og de her, hvad skal man gøre med de her, som har brug for akut hjælp? Hvordan kan vi mere konkret hjælpe? Det bliver nødt til at blive sikret, at kommunerne, at de her midler, man skal være opsøgende for at bruge de her midler. Man kan ikke bestemme over kommunerne. Det er rigtigt, men nogle gange er der brug for, at man kommer i dialog og samarbejder og redegør for nogle konkrete sager og nogle problemer. Der skal ske en redegørelse. Det er vigtigt, at man i disse vigtige emner, at man laver nogle grundige undersøgelser eller redegørelser, og det er befolkningen, der gerne vil have bedre levevilkår. Og nu går vi over til Atassut. Hvordan vil I finde midler til at realisere målsætningerne? Vores målsætning er, at der i finansloven skal fordele midlerne bedre, og hvis vi kigger på levevilkårene og sundhedsvæsenet, og det er en af de grunde, fordi der er nogle dårlige forhold, så er der en masse, der flytter ud af Grønland, og det er derfor, vi skal gøre det bedre her i landet, og derfor skal man i finansloven, i den danske finanslov, så skal Grønland fylde meget mere. Og vi kan se, hvordan Danmark ligger så meget bedre stillet i forhold til økonomi. Og hvis vi kigger på bloktilskud, og er det ikke nok med det hjælp, der er i forvejen? Jamen 80 millioner er meget små penge, og det bliver opbrugt med det samme, og derfor skal vi kræve mange flere midler fra forskellige steder. Så går vi til Nadaraq. Hvad mener I, Nadaraq? Så vil jeg gerne gentage, at vi har ret til at have, at det er en lov, at vi har ret til at have identitet, og det er Folketinget, der skal sikre det, og det skal vi sikre, når vi kommer ind i Folketinget i Nadaraq. Hvad med det økonomiske? Der er for eksempel Mentor Emanuel, en selvstændig organisation, som hjælper mange grønlændere i Danmark, som får fjernet børn, at få fjernet børn illegalt. Hvad med dem, der har sociale problemer? Hvad skal der ske med hensyn til dem? Dem, der har en viden inden for området, så har Kufo-skole en stor viden. Vi skal samarbejde ved at bruge vores eget sprog, og dem, der har viden desangående, så vil vi også arbejde for, at det bliver bevilget penge til det. Og så til hvad vil I gøre for at få flere penge til hjælp? I det så kan så pinga til rapper så for Mentor Emanuel det der så kister qarnaratut inuaqatingit innarlernaqariannarnut nik sudiaqartut ami mattariqam utiqqissavaqa tigusisussanik qutakkeriasariaqarpu sianerfiina uqaasuatik telefoner ima sianertoqarsinnaanarsiunnersornaqarluitu pitersissallugu ajornar pallaarsinnaangila tas oqarpunga inuit annernaannartum atuarliortut
Aammalu akuerisinnaangisatsinimisigisaqartu taamaattumik kalaallit aammalu kalaalli ineqanngittup inissaaleqisupillugit paasitsiнианissaq pingaaruteqartoruussua 80 millioner naamangillat ajorluartumik nangittumik takujuannassuarput inuuniarnak ajornartorsuuti peqqutialugit nuuttut uqal amma ima siunnersuisuni soorlu uqalu uqarasuatinsianerfiusinnaasum am kalaallinsulisunik peqartariaqarpugut aammalu imaat mit itiiqarnissaq aammalu inuunermuqalernissaq pillungu ikiorneqarnissaqaama norlaanut periarfissaasariaqarpo qanuulilluumi qanu aningaasinik nassaarniarpi tas isumaqatigi folketingimi ilaasortanik is aningaasik lutungatillungu isumaqatiginniarnikkut nalunaaruseq iarpassuit naamasineqaarnikuupput nalunaarusioqqatteqartariaqanngila taamattumik am ajornaattuussaaqqa suliarissallu Inuit ataqatigin qanoq pisoqartariaqarpa og vi har været med til at skabe historisk gode resultater på vegne af Grønland. I forrige valgperiode, der var det 3 milliarder kroner. Kingullarmi I den her valgperiode, der har det været 3,2 milliarder. qinigaaffiunalaani aningaasarpassuarnik tunniusisoqarnissaaqulakkiarnikuarput i aamingaanniit taava 50 millioni aammameeqqanut inusuttunullu ikior ajupitaanerusumi atungaqartitilernissamut aamma meeqa inusuttullu illussaannaqan aamma pilersitissoqarnissaa angunnikuuarput taavami uangatassa nalungilaqaqanoq piviusungortitsi soqarsinnaanersoq taavalu qanoq periuseqartoqartariaqarnersu ilisimalluarlugu uanga ukiu arfinamarluk folketingimippunga nalungilaqakikkut saaffigisinnaanerlugit aamma kikkusuleqatigissinnaanerlugit aamma uanga tamanna pikoriffigiluinnaqqissaarpara qanorsianeqattaartoqarsinnaanerso ataveqaqattaartoqarsinnaanerso ataatimeeqattaarlunilut qanorlu piviusungortitisoqarsinnaanerani ilitimasaqarpunga og nu til grønlændere som lever under svære vilkår som når vi har drøftet det, så går vi videre til næste emne. Børn, der bliver... Vi går videre til børn, som bliver fjernet fra deres forældre. For undersøgelser viser, at der er flere grønlandske børn, som bliver tvangsfjernet i forhold til danske børn. Ayu Markusin er flyttet til Danmark på grund af, at hun havde et handicappet barn. De har forsøgt at få hjælp i Grønland, men på grund af, at de ikke kunne få hjælp i Grønland, flyttede de til Danmark med håb om bedre hjælp. Da de henvendte sig til en kommune i Danmark, blev barnet fjernet. Vi flyttede til Aalborg, vi fik en lejlighed. Jeg blev henvendt mig og fik en mentor, eller en rådgiver, og de sagde, at det var en frivillig anbringelse. Da de forklarede, var det som om, at det var så nemt, og jeg kunne også ham helst løst annullere anbringelsen, og det var det, jeg og min samlever fik at vide. Men så viste sig, at da vi ønskede at få vores barn hjem igen, så var vores vej meget lang. Og alle de forhold, vi skulle igennem, som de fortalte, det blev ikke som de fortalte. Fordi de troede, jeg havde et misbrug.
Og de undersøgte mig, min urin, de undersøgte min urin, som i alle tilfælde har været negativ. Vi hører om Ayo, som har fået fjernet et barn. Det der med, at det, hvad vil I gøre for at hvad skal der gøres for at eliminere de ting, som man bare gør, så det som vi plejer at gøre? Man flytter jo med henblik på at få bedre forhold. Forebyggelse handler om et handicappet barn. Det vi ikke er dygtige til i Grønland, det er, at der er et behov for en psykiater med hensyn til at vurdere. Psykiater og psykologer, dem skal vi bruge mere effektivt, på grund af, at hverken psykiater og psykolog ikke bliver brugt ordentligt. Og folk flytter til Danmark. Og der er også nogen, som i nærværende valgkamp har snakket om, at psykologer skal indblandes. Men det er jo rejst, fordi de havde behov for psykologer. Så må vi vide, hvorfor folk flytter. Vi skal forebygge, at folk flytter. Og det at få fjernet børn på grund af, at det er Grønland. Og vi skal være med til at samarbejde med al den kraft, det kan yde, hvis de har fået fjernet børn på grund af, at det er grønlændere. Når I kommer i Folketinget, hvad vil I gøre med de danske vilkår? De her levemåder i Danmark, hvor man antager tingene, og jeg mener, at den her Emmanuel-projekt er meget flot, og det er noget, der skal roses, og det er noget, der skal støttes politisk, fordi det ser vi ofte, at sager kommer op, og der er ikke nogen politikere herfra, som har arbejdet eller støttet op omkring det. Så det her med, at der er antagelser, hvad kan man gøre ved det? Der Bingasubut idiusarinaqarsinnaasut kadallinunanni angadasaqtut Danmarkimi kommunit Danmarkimi angadasaqtut basisutissisaqtut amma isumaqarpunga amma oqalutteqartuannassasu amma inatsimmi allaqqavamassakut kommunimi massakutaamaangilaq inatsimmi allaqqasariaqarpo kadaallinunaanni kadaallisu oqalussinnaasuni aamma tarni pissusaani ilisimasalinni amingaateqarpugut qano taanna aamma aaqqinneqarsinnaava tan maani aamma kadaallinik Danmarkimi aamma socialrådgivereqarlunilu assingingittunik ilinniarnikuni peqarpoq angadasartutaakkua tamakkiisumik tamakkerlugi orniissinaassavaat kommunit unnasoqutiginartuuga Aalborg kommunimi kadaalipillugit allatut iliuseqartoqartariaqartoq inissinnikua suunukua igiorsiissutit assagingиттут ааммасуунукуа илитсерсуунissamут саккуссани тунисисиннаасут пилерсинеқартариақартут таатааккуа тасса ангадасартут kommunini nakutillисуту inissisimasinnaapпут илиссимитиму hvad med jer demokratisk? Hvad mener I om, at der skal etableres rejsehold? Jeg kan på nuværende tidspunkt ikke sige, om det er en god idé eller en dårlig idé, fordi vi mener, at hvis man har været i Folketinget i 7 år, så har det måske gjort en blind. Det mener jeg, fordi Ayo er ikke den eneste, der har en lignende sag.
Og jeg mener, at vi bliver nødt til at sige tak til Emmanuel, som har fået lavet en VIVE-rapport, og som er blevet som udkom i foråret. Og i Folketinget var der ikke nogen reaktion. Og vi fra Inatsisartut, vi fra Demokratiet besluttede, at vi bliver nødt til at komme med en reaktion, at vi bliver nødt til at bede Naalakkersuisut om forældredugelighedsundersøgelserne skal elimineres, og at retten til at have en tolk skal også etableres. Aya, uki arfinamars ingerlassimapput illillu tappangersimavuti Folketinget mippallaaqaatit immaqalu avataningaanit susuqarnersortakusinnaanam qanu isumaqarpit kalaallunan isuma imaat kalaallunaanikaama isornartorsiorneqartarpunga uqatuttuarasaanermi angusani pitsaalluinartu angusaqarniku uqatisaaqarpara Folketingimi aammatusarniaanneq kalaallunaannu ataatimittaliamsiulittaasuta aama iliuseqarfiivaa piviusungortillugu ukiu ingerlanerna aama ernertorsuutit eqqumaffiivakka iliusissallu aama inuniarnarm tungassuteqarta aamsuliaqalungut ilaatigut taava meeqqamik angerlarsimaffimigaannit avataan inissiisariaqartoqartarpo meeqqat Danmarkimi angiuqaaminingaanni persinaqartartut amerlasuuruussuupput aama nunatinni meeqqat angerlarsimaffu avataana aamma inissinaqartartut amerlasuuruussuupput meeqqat sorsuutiin qaakka nunatineq susuqarnersoq sorsuutigivara taavalut tulliat Danmarkimi ima pissutsin aam sorsuutiqarlut. Jeg vil lige først nævne, at der er rigtig mange samarbejdsinitiativer, man kan tage om, og så kan vi jo se, at vi har forskellige meninger fra parti til parti, så er det godt, og tak, fordi der er overvågenhed over for disse problemer. Lige da jeg blev medlem af Folketinget, så inviterede jeg min Emmanuel. Siumut har efter forhandlingerne sikret, at der skal ske en undersøgelse, og det var Siumut, der fik startet den her politiske opmærksomhed, og vi skal sige tak til mentor Emmanuel, selvom at de har fortsat deres projekter. Og lige nu taler vi om de problemer, som Danmark har skabt, og det er nogle ting, som Danmark har ansvaret for, og det skal vi også være opmærksom på, at os, som bliver valgt til Folketinget, skal være opmærksom på, uanset hvad det handler om, at vores udgangspunkt er de grønlandske værdier. Og Nadaraq, i forhold til fordomme, hvad mener I, der skal gøres? For det første vil jeg gerne sige, at det kongeriget Danmark har haft det i 300 år. Og indtil i dag, så har vi ikke opnået den her med kultur og tradition og identitet som selvstændig. Og Danmark har stadigvæk noget påvirkning eller indflydelse i Grønland. Og Danmark følger ikke den her identitetsspørgsmål skal rettes op på. Det er noget, vi vil arbejde for. Og det
vil have en påvirkning for den måde sagerne bliver behandlet omkring grønlændere i Danmark, som ligger i sociale problemer. Og hvordan helt konkret, og for eksempel kan vi nævne Mentor Emanuel og det grønlandske samarbejde med de grønlandske huse, og vi skal også kigge på organisationen, hvordan er de grønlandske huse, hvordan det er, hvordan det ligger, og det er noget, om der er noget, der skal ændres. Til Qanokbisoqassua, der går Først og fremmest så vil jeg sige, at jeg faktisk selv har været anbragt i Danmark. uanga aqassuanga namminerlunga wa Danmarkimi inissinneqarnikuuvunga Danmarkimut inissinneqarama kadaallisut oqalussinnaanera annaannikuuara taamaama uannu attuumassutеқарторюссууq taamaama kadaallisut oqalunneq oqaatsit pingaartinneqarnissaat kisianni unnaa immaa pineqarpumassakut inissiisarneq qannoq pingaaruteqartigiinnerso imassin naaso aama pitsaasuusoq kisianni nakutilliisoqarnerusariaqarpoq aama soorunami siunnersuusoqatigeeqarlunilu ataatimititalиақартариақарpoq taava taakkua aama tapersersorneqarluarnerusariaqarlutik soorlumentu Emanuellikkut amma aaqqissutisani asigingituni nassaartoqarsinnaavoq ilaqutariit qanoq ikiorserneqarsinnaanерапиллугу аама илумоорпоq unna inissiisarneq angerlarsimaffimingaani peersitaasarneq kultuurimut paasinninginnermingaanniit ааллаавеқарсинаасартоq илумоорпоq таамааммат сулериусеq арлаатигун ааққиннеқартариақарпоq таакку эққаарериарики аама исумақарпунга пингаарутеқарторюссуусоq инуит имаатто qannoq oqaloqatigiittariaassoq oqaloqatigiittariaaserput аама исигинаарнеқартариақарпоq аамманута ми эққарсарсинаассусеq апеққутаасса Mentor Emanuel har haft det udsagn, at naalakkersuisut skal have et hårdere udmelding. Og hvis I kommer i Folketinget, altså Atassut, hvad vil I helt konkret gøre i samarbejde med naalakkersuisut? Jeg vil gerne kritisere den her debat om, at vi taler ikke om problemerne her i landet, og vi stiller os op, fordi vi gerne vil arbejde i Danmark. Og folk, når de gerne vil flytte til Danmark, så ved de allerede, hvordan levevilkårene Det, som jeg synes, der ikke bliver nævnt her, det er, at der er et stort problem. Det vil jeg gerne påpege, når der er nogen, der flytter til Danmark. Så siger Mentor Emanuel, at sproget er på grund af sprogproblemer, er der store misforståelser, og at det er stedkommende fjernelser. At vi skal være dygtige til at undervise i sprog. Ja, andre, der flytter fra andre lande, så bliver tvunget til at have pligt til at få undervisning i grønlandsk. Det kan måske også gavne grønlændere, der flytter til dem. Hvad vil vi gøre ved det? Der skal jo være kontakt med naalakkersuisut. Hvis man er repræsentant for Grønland, det er ikke et spørgsmål af hvilket parti, men det, der er formålet, er et spørgsmål. Hvad vil I gøre for at få et større samarbejde med naalakkersuisut, når jeg kommer ind i Folketinget? Først vil jeg sige, at hvis vi er medlemmer af Folketinget, så
så er det dem, vi skal samarbejde med, tæt samarbejde med, Inatsisartut. Den danske regering og den grønlandske regering skal samarbejde med hinanden. Så via vores samarbejdspartnere Inatsisartut, så kan de jo anmode om at få udtalelse fra Naalakkersuisut, det grønlandske Naalakkersuisut. Men tema nu lorarpoqimaat Naalakkersuisut ni pappallаарtut. Illa folketingam idasortangoqqissagui taafqanuiliarnerpi. Minta Immanuel assorsuapitsaasum sutisima aamma viivi aamtaamatun. Tamakkua aamma oqaluusserinninnornut ima sunniutaqarput Naalakkersuisut borgmesterallu taakkua politikikku ataqatigiissaarinnermut ataatimiistaliami folketingami ilaasort ataatimiqatigisappat ataatimiqatigisassappa Jeg tror, vi er nødt til at brede det ud. Uisumaqarpunga Folketingami kadalluapillu ataatimiistaliami ataatimiittartut taakkua statsminister ilangalungu aamma imaat nunanullutungassun ministeriamilangunneqarsuma aam tassan sortkadaallit pillungit aam tassan eqqartuisqarsinnaaf. Demokraterne er et oppositionsparti, og vi har også set, at det, at man er i opposition, også er en nødvendighed, fordi arbejdet i Inatsisartut flertal, at det, at man skal have flertal folket i Inatsisartut, gør, at man bliver blind. Vi har meget synligt beskrevet, at der skal være mere samarbejde mellem Inatsisartut folketingsmedlemmer med de i forvejen meget store opgaver, og det er jo noget, som jeg har savnet i mit arbejde i Inatsisartut. Derfor er det, der sker her, det er noget, som er blevet tidet om, og at det er noget, som er under dansk regering. Men da det drejer sig om mange børn og familier i Grønland, så synes vi fra demokraternes side, det er meget vigtigt, at der med stort flertal som baggrund skal komme med en stemme over for Danmark. Og det er noget, som vi har fået sikret, og det er noget, som vi skal arbejde med, og det kommer op i tinget den 25. Jeg er glad for, at vores meninger er kommet over til andre partier, og fordi vi har foreslået, at det skal være et specielt råd angående Grønland, fordi det er tydeligt her, og det er meget vigtigt, at Inatsisartut, uden at tænke på, hvilke parti hvilke parti de medlemmer af, så er det noget, som et stykke arbejde, der kan videreføres, når vi sidder ved forhandlinger og lytter med, og dem, der er mere blå, så siger de, at vi skal spare med hensyn til grønlændere, fordi de penge, vi gerne vil bruge pengene til danskere. Nej, plejer vi at sige, fordi det, som grønlænderne ønsker, I vil ønske et større samarbejde med Naalakkersuisut. Det er lidt ærgerligt, at debatten har kørt hen imod de her ting, som vi i Folketinget ikke har så meget indflydelse over, men vi har selvfølgelig indflydelse over, hvordan vi som medlem af Folketinget skal samarbejde med de forskellige partier, og hvordan man henvender sig til de forskellige partier og deltager i møderne. Det er noget, vi gør i forvejen og kan videreføre oplysningerne. Og jeg mener, at det også er vigtigt at nævne, at Inatsisartut også grønlandske folketingsmedlemmer, at det er noget, at vi ønsker et samarbejde. Tili Idisaranok Naalakkersuisut
Sydaratikissagador besingit. Gisenni imapportassa imma oqartoqarsinnaavoq Sydaratigin nadorninartumiinnikuuser imalun Sydaratigittoqangivissortarnikuunera taamatu ingerlanikuuser uanga namminerlunga ataatimitsitaliani peqataasarnikuuvunga qanoq kalaallinun soqatiginnat toqartoriussuusarlunilu qanoq Sydaratigиннissamут paasinnikkusuttinik taa ua tassa tamanna ersarippoq amma imatoqulakkiarneqarsinnaangila kisianniua isumaqarpunga qannoq ukkataqassanersugut ukuukkua aaqqitassaasut aamma imaassinnaasoq isumaqarpunga Folketingimu ilaaniarani taava tassa naalagaafimmut sulineq aamma Sydaratigиннэрмут tungassasa. Nu har vi snakket om de anbragte børn i Danmark, om grønlandske børn. Og nu skal vi snakke om de penge, der bliver brugt. At der bliver brugt 1,5 milliard kroner ud fra finansloven til sundhedsvæsenet. Og folk, som har sygdomme, bliver ikke hjulpet tilstrækkeligt, og børn med hudsygdomme får heller ikke den hjælp, de har brug for. Og det er nogle af de ting, der har været aktuelle. Og så skal vi høre om Naja Pedersen, som har haft kræft, og har Naja C. Pedersen, som har været ramt med kræft, og det blev fundet ud af, at hun havde kræft, selvom hun flere gange har været hos sundhedsvæsenet og ønsket undersøgelse. Og så har man fundet ud af det for sent, og så er har hun ellers en mulighed for at være med i en prøve. Altså, der kan ikke gøres mere, og det er stoppet den behandling, jeg har. Fordi den behandlingen er stoppet, fordi der ikke er midler til det. Og det er noget, der ikke bliver betalt. Så derfor stoppede mit forløb. Hvad er det næste så? Hvad skal I så gøre jer klar til nu? Og nu er det næste smertebehandling for familien, og vi skal gøre os klar til døden. Og det er det, vi blev henvist til som familie af Rigshospitalet. Men vi fik at vide fra Sana, at der ikke findes de her forløb i Grønland. Hvordan føles det, at man er nået til det punkt? Jeg føler det som om, at at det bare er opgivet, og at det er omsorgssvigt eller svigt. Så det er meget tungt at finde ud af, at jeg skal gøre mig klar til at dø. Naja C. Pedersen, vi har lige hørt hendes historie, og det er nogle tunge ting, de går igennem. Og hvis vi tænker på de her sociale problemer, og de her 80 millioner, som Danmark har givet til Grønland, er det på tide, at vi anmoder om flere midler til sundhedsvæsenet. Der bliver nødt til at at vi skal lave nogle løsninger, og vi skal være mere opmærksom på,
Jeg kan være bekymret for, at hvis vi sender en patient tilbage til Danmark, om det så vil løse problemerne. Nu, hvis vi bare kigger på spiralkampagnen for eksempel, og de ting, vi lige har snakket om med sociale problemer eller anbringelse af børn uden for hjemmet. Og lige nu har vi lige set i medierne, at Danmark også har problemer med sundhedsvæsenet i forhold til økonomi. Hvis vi giver ansvarsområdet tilbage til Danmark, hvem er det så, der vil blive prioriteret? Vi ser det i forvejen, at grønlændere bliver anden prioritet, og der er nogen, der sidder hos Inatsisartut, og derfor er det vigtigt, at vi snakker mere om det, og vi samarbejder mere om det, og vi samarbejder også med Island. Og de her forskning, som er underforskning, vi bliver nødt til at bruge de bedste læger, og hvis vi skal åbne flere muligheder. Hvad vi gør, når I kommer i Folketinget? Hvordan vil I arbejde for, at sundhedsvæsen bliver forbedret? Som sagt, selvom ressortet ikke hører ind under Folketinget, så har vi bevilget penge, så har vi samarbejdet med Naalakkersuisut for sundhed, så kan man samarbejde med fysioterapi. Derfor vil jeg ikke sige, at hvis vi ikke skal søge personale fra andre lande, og hvis vi skal bestemme overhovedet af dem i Folketinget, så vil der jo også være møde i Inatsisartut, så er det jo et ressortområde inden for Inatsisartut. Mener I, at Danmark bør hjælpe mere over for Grønland? Jeg er bange for, at hvis Danmark skal bestemme, at vi for eksempel skal tale om det, som Danmark har ansvar for, så bliver det jo negligeret, og der er lønforskelsbehandling, og der er mange, der venter for at komme til retten efter corona. Disse ting er ikke i orden, som Danmark har ansvar for. Jeg mener, at vi fra Siumut, at vi bør tage et initiativ fra Grønland. Atassut med hensyn til, at sundhedsvæsenet skal tilbage til Danmark. Det vil I gerne. Det ønsker I. Hvorfor gør I det? Det blev vist lige før. Der er jeg meget, meget berørt. Det er sjældent, jeg har det sådan, men en, som har været en barndomsveninde, der er kommet frem, og vi vil fra vores parti arbejde hårdt for, at vi vil, når vi siger, at vi forsøger at få sundhedsvæsenet tilbage til Danmark, så er menneskets liv det vigtigste. Det viser Naja, der er forældre. Det må være meget, meget, meget hårdt, når man har et barn. Det er disse ting, som vi gerne vil stoppe, fordi for eksempel det der med 800 millioner, så skal der bruges penge til at forbedre sundhedsvæsenet. Vi bruger 1,5 milliarder, og vi har brug for de der 800 millioner oveni. Vi har brug for psykologer. Vi har brug for meget. På grund af penge, der skal man ikke ofre menneskets liv. Men der er lægemangel i Danmark, og sundhedsvæsenet kører ikke livet. Hvad mener I?
Hvad mener I, det vil være godt, hvis ansvaret for sundhedsvæsenet tilbagegives til Danmark? Vi har undersøgt status, og fordi der er arbejdsløse i Danmark, ja, det har de gjort ud fra deres egen vurderingsevne. Der er behov for 8 psykiater, som landslægeembedet har ytret om. Vi kan se, at de har stor vurderingsevne. En privatpraktiserende idé i Danmark er i gennemsnit 1600 patienter. Her er den 50, og herunder er der specialister. Og dem, som de skal arbejde for, er 2.600 patienter. Det er meget højere her i Grønland. Og det står ikke godt til, og med hensyn til sundhedsarbejde, så er der 3 gange så meget arbejde. Vi mangler portører også. Og med hensyn til materiale og så videre, så står det ikke godt med hensyn til portører. Det som folk bruger, hjertestartere, så har vi ikke nogen i bygderne. Der er ingen kurser desangående. Et stykke koster 9.900. Der er ingenting. Altså det er noget, som Falk anviser. Efter at vi mange år har været ansvarlige for sundhedsvæsenet, så er der mange ting, som ikke er blevet virkelig gjort. Mener du, at så fremt sundhedsvæsenet bliver overtaget af Danmark, tror du så, at disse forhold vil forbedres? Ja, det skal rettes op på, og der skal opnås. Ja, undskyld mig, men der er andre 700 folketingsmedlemmer, som ikke kender noget til forholdene i Grønland, og som de nok ikke har stort bekendtskab til sundhedsvæsenet. Når I kommer ind i Folketinget, hvordan vil I, og sundhedsvæsenet bliver tilbageleveret til Danmark, hvordan vil I så lave oplysningskampagne over for de andre folketingsmedlemmer? Vi har ansvaret for socialvæsenet i Grønland. Vi har fået den mulighed for at få hjælp med hensyn til at få bevilget midler. Det står elendigt til med sundhedsvæsen. Det er ikke kun det. Men i nærværende valgkamp, så er der mange mennesker, der har noget at fortælle. Desangående, det er ikke godt. Det vi erkender, som vi allerede har erkendt, så siges der politisk, vi kan ikke løfte den opgave, det er for hårdt for os. Bare for at have stoltheden, og vi har ansvar for noget, så kan vi ikke ofre menneskeliv. Ud fra situationen som det er, så kan man ikke flytte ansvaret tilbage til Danmark. Det ved vi godt, og det ved vi. Det har vi drøftet i vores parti, og der bliver fortalt, at sundhedsvæsenet har det hårdt, og vedkommende, som har været naalakkersuisoq for sundhed, nævner alle de her problemer, og så er der ikke blevet lavet noget for at løse disse, og derfor mener jeg, at vi ikke længere skal vente. Og så, hvis vi tænker på sundhedsvæsenet, så har du kommet med paragraf 37 spørgsmål. Ja, jeg mener, at der har været stor svigt inden for sundhedsvæsenet, og det er også meget skuffende, at Inuit Ataqatigiit har gjort det således, at de har nedprioriteret det, og derfor er der en masse tiltag og ting, der er blevet tabt. Og vi har ansvarsområdet i Grønland for sundhedsvæsenet, og vi bliver nødt til at
Vi kan ikke gå udenom at søge samarbejde med udlandet. I Danmark har man er der mangel på flere tusind personale i sundhedsvæsenet. Og vi har et stort arbejde forud, og de her projekter eller tiltag har været længe ventet, og de her forhindringer, der bliver skabt af danske politikere, det er nogle ting, som skal ordnes, og hvis det bliver ordnet, hvad vil I fra Folketinget gøre? Så vil vi kræve, at man fjerner de her forhindringer fuldstændig, og vi bliver nødt til at sikre, at sundhedsvæsenet har stabile, og at det udvikles til at have stabilt personale, og vi bliver nødt til at samarbejde, og der skal være større mulighed for at få kurser og lignende, uden at forlade landet. Og det er noget, der skal tilbydes i landet. Og fordi vi mangler nogle ting, som vi i forhold til de her behandlinger, der kræver, at man skal rejse fra landet. Og hvis vi gerne vil beholde vores personale, der allerede er der, så bliver vi også nødt til at tilbyde dem kurser og tilføje mere viden til dem. Og hvordan vil du oplyse de andre folketingsmedlemmer for de udfordringer, som sundhedsvæsenet står overfor? Jeg mener, der er rigtig mange eksempler, som vi kan tage op, og der er blevet lavet en del undersøgelser. Jeg har selv arbejdet som sygeplejerske, og jeg ved, hvilke ting, der kan løses. Jeg er den eneste hos Inatsisartut, som bringer de her problemer omkring sundhedsvæsenet op. Og jeg mener også, at vi bliver nødt til at være flere, der tager de her problemer op. Og det mener jeg kan gøre i Folketinget. Hvad skal der ske med vores sundhedsvæsen? Danmark kimingani ikke onraqarnerusaqaaqarpugut. Oqaannarutta immaratassa. Og det er det, vi ser resultaterne af nu. Udover det, тассумасаниатигут аама пеқинниссақарфик тикиситсиниарнэрмикку аама аёрнарторсуутеқарпоқ аама сивигиттуиннармимааниттарлутик таанна акисувақ тассатаамааппоқ кисианни тас акилисақиақарпугут писақиақартеққиссаарпарпут аама иммақа ааққиссорнеқарсинааву иматут асигингиттуник ааққиссорнеқарсинаавоқ накорса иммикуилисимасаллит пингаарутеқарпу иммақа тамаани наюнгақалертарнissaat аама аққутиссиутариақарпарпут маани илиусақинеқарсинаасу тассааппут иммаа тамаани таперсорсорнеқарнерусиннааппу иммақа иммикку илиссимасаллит накорсат таава маани наюнгақарнissaат пилеринарсарлугу иммаа аама анигаасалииффингалугу таманна илиусиссатут алаингерсимасутут пиуккуннарсинаава аама иммаqa илинниартут аама аторнеқарлуарнерусиннааппут маанинаюнгақартут соорлу тааматут аама кингуллеқ эққарусутара маангараангатта сааффигинниффиссақ аама питсаанерулертариақарпоқ аама массакку таамаакками амигаатигиннеқарторуйуссуу таарсеқарторуйуссууппут викаареқарпу иммаа уллуфиортниннаа тамаанииттарлутик тааккулу илинниартиннеқаққаартариақартарпут
der allaqqitarlutillu ingerlaannangayo qanormita taanna ta aap tassataannaua pivara maani immaqa maanin iliniarfiliortoqarsinnaavoq taava maani imatunguna anguniarneqarpa una pisariaqartitsinerpaat tas maangaanniit ааllaveqarnissaaq soorlu aamma immikuilisamassallit aama atortut taavalu suussusersusut nappaatinik tamakkua aam pisariaqartinneqarput aaqit taakkua immaassulisut pigiinnarnissaanut maaniitiinnarnissaanut aamma iliuseqarnissaq ukkatarineqartariaqarpoq tassa sivisuumi sumiginnarneqarsimava peqinnissaqarfik taamaamma taam massakkut takulerparput kisianni tassa nakorsaasooрлу иммаqa иммикку илиссимассалик сисиммиуне qaqortumilunniit taa Nu går vi til Inuit Ataqatiginnut ingerlerpatpugut mere hjælp fra Danmark. peqinnissaqarfippu tanmakkimingaanniit suli annertunerusumik ikiorneqassava tas oqaluttuat ilaat alianerluinnarput aama taanna oqaluttuagu pillugusaaffiineqarnikuuga aama nalungisaqarpugu kraftiminapparsimallutik toqusimasuniik anaanaarussimas ataataarussimasut kittamatta kalluartarpaatigut inui 1500 krafteqarput sapaatiakunnerillu tamaasaa inui pingasuni tallimanut krafteqarlut paasisarpaat ima suleqatikkaat folketingin paasissaqqaarpakka qanertaat pasariaqartigisa susoqartariaqarpa amerlassut ima ikittingippu uа isimakkuluutigissanagut tassa uagut maani peqinnissaqarfipput assorsuaqqa unammillerneqarpu aama sulisussarsinerm tungatillugu kisinilaami eqqarmasariaqarparput peqinnissaqarfim pikkuravitsorpassuarnik sulisoqartoq inatsartu ampaasin inatsartunganingaan aam paasineqartaaqarp ilaassusoqassanerso aama aam oqarusuppunga ernissaqarpunga nakorsangorniarmik aama folketingim iliuseqsinnaasartassaap naalakkersuisut peqatingalungit Christiansborg qaaqqussineq aam ima nunatsinnut uternissaapillugu uisumaqarpunga 93% tiinnaat nunatsinnut utertarniarnerat uterusunnerat isumakununartoqartoq kisiani unammilleq ngassaqareerpoq tassalu aama kraftip siusinnerusukkut suususersisarnissaan tungatillugu Fejlen tidligt. Så hvordan man kan jo først komme på kraftpakken, når man har kraftimtungasumik im attaat suliaril sullineqalersinnaau imaat krafteqarnerpaasineqarpaat allerede for sent. immaqalu aama kingusinaa Og hvordan kan vi reertar undgå, at krafti man ikatsornerniarlugu imaatto og derfor tror jeg også, det er det, der skal være grundlaget for en kingusinartarpu aftale mellem Grønland og Danmark. Det er netop at finde ud af, hvordan diagnostiserer vi kalaallinunaan taak tanmakkil akornanni isumaqatisutaassustassaaavoq imaat inuit qanu isilluit krafteqarnerat siusinerusukku suusutersiassallugu tas inunnik isumaginnerm tungatillugu imikkuittum aningasarpassuarnik pissarsinikuuvugut aamma paasisariaqarparput suna suut folketingimiit inatsartuniilluunni iliuseqarnissa inatsartunni pisariaqartitseqarpoq suliassappa kivinnissaanut naleraq vis
hvad mener I om, at vi skal modtage mere hjælp fra Danmark omkring sundhedsvæsenet? Jeg vil gerne lige nævne, at jeg føler med Nayasib og familien fra Nadaraq fører vi valgkampen med, at dem, der skal tage til Danmark for at blive behandlet for kræft, skal være betalt fra Danmark. Og de her penge, som bliver besvaret, kan bruges til at få fornyet det udstyr, der er i sygehuset. Der bliver nødt til at komme nyere udstyr, for eksempel radiografiske udstyr. Og i Danmark bliver det også nævnt, at der er udfordringer internt i sundhedsvæsenet, og der er flere, der har personale, der har udvandret. Og i Danmark er der et krav om dansk autorisation. Og hvordan er det, man kan ordne det, hvis vi skal have flere udenlandske tilkaldte. Og på den måde begrænser vi også dem, der kan arbejde her i landet. I har tidligere sagt, at når at der ikke er begrænsningerne for beslutningerne, som lægerne tager. Hvis dette skal ændres, hvad er det så? Hvordan kan man så beskytte lægerne mere, og hvad er det for noget lovgivning, som gør, at beslutningerne er forskellige? Altså, den her rapport fra 2006 har givet stor magt til lægerne. Jeg mener, at debat er sundt, og vi bliver nødt til at drøfte, hvad er det for noget, hvad er det, vi skal gøre for at få styrket sundhedsvæsenet, og hvis vi skal have flere midler, hvordan er det så, vi kan sikre, at borgerne får den service, som de fortjener. Det er også meget vigtigt, at vi beskytter vores ansatte. Er det ikke også dem, der bliver bagtalt gennem de sociale medier? Så ansvaret ligger hos os, også hos Inatsisartut, men jeg vil gerne lige nævne den her udmelding fra IA om ikke det er bedre, hvis man brænder for sundhedsvæsenet, at man bliver hos Inatsisartut og ikke tager til Folketinget. Det mener jeg er forkert. Man kan også lave nogle tiltag hos Folketinget. Og det lyder som om, at Demokratiet og IA kan være uenige. Hvordan vil I samarbejde, hvis I begge to kommer ind? Men hvis vælgerne vælger de folketingsmedlemmer, der det bliver til, så kan vi sagtens mødes og komme i dialog med hinanden og gå på kompromis. Og jeg mener fra Demokratiet, at der bliver nødt til at oprette noget atlantisk-nordisk råd, fordi Inuit Ataqatigiit har roret lige nu og har magten for at lave nogle ændringer eller en forandring. Derfor kan man ikke tvinge borgerne til at få en behandling et andet i Danmark. Og det mener jeg er... Hvad siger du til hendes kritik? Rano isumaraffigayo isonartorsiuina. I er dessa Folketinget med nasagunikinadun et gikullunnit sydratikarussuppai.
Sorsusiumut, Isaqatigigattigu Sudaqatigiumanikuarput, Atatimeqatigiumanikuarput, Ingerlanna. Ammajuannarpugut qanoq Sudaqataqarusunnerluta, Tassataan pisariaqartit neqartoq, Aamma unamilligassaamerlaqaat nunatsinni taa Siumullu Justitsministerimut aamma allagaqarnikuugugut neriuffimmut Men hvor langt vil det gå at samarbejde med demokraterne? Aningaasatiisitsinikuugugut tassataanna Sudaqatigiillaqqissusserpu aam takuneqarsinnaavaq. Siumut akimatilta peqinnisqarfim nakham qanoqaasaq. Hvad vil du sige omkring sundhedsvæsenet? Fordi jeg blev nævnt ved navn, så vil jeg gerne lige nævne, dengang der var der var valgkamp, så var der ikke sådan en direkte invitation derefter fra IA, men Siumut og samarbejde og respekt, det er noget, som skulle deles mellem de to partier, og det, hvis vi går tilbage til sundhedsvæsenet, så mener jeg, at vi i bund og grund alle sammen er enige om, at jeg mener også, det er vigtigt, at vi nævner de ting, vi er enige om. Vi har selvfølgelig nogle forskellige holdninger, men det, der bliver nævnt fra Naleraq, dansk autorisation, og det er noget, vi gerne vil samarbejde om. Derfor vil jeg gerne række jer hånden ud og invitere til samarbejde, og jeg håber, vi kan samarbejde. Altså folketingsmedlemmerne arbejder med de her ting, som ikke kan accepteres, og det kan for eksempel være, hvis vi tilkalder læger, som gerne vil flytte til Grønland, og det er noget, vi skal styrke. Og sprog, politik er også noget, der skal styrkes. Det er noget, vi er med til at udvikle i samarbejde med Inatsisartut. Og i forhold til sundhedsvæsenet, mener I alle sammen, at der er en masse ting, der kan forbedres. Tak fordi I har deltaget i debatten, og så er vi således færdige med denne første debat, og tak fordi I kiggede med, og husk, at der i KNR Radio kommer til at være en debat klokken 1. Ha' en god aften.